jeg har lige kørt test i dag, og det var sådan en lidt længere test, hvor man kører 6 firmeres, og det er med stigende intensitet, så skal man måle laktaten. Og det som Steven, vores kloge mand på Team Danmark, han konstaterede, var, at det var, at vi startede for lavt, og næste gang, vi startede for at blive af. Du arbejder meget på din grundform her hen over vinteren, både med en masse styrketræning, og så har du lige kommet hjem fra noget træningslejr i Sevilla. Hvad har du lavet, altså hvad har du mest trænet i Sevilla? Jamen jeg har mest trænet i grundform, eller jeg har stort set kun trænet i grundform, så jeg er godt tilfreds med, at resultaterne lige viser sig at være positive på grundformsiden, så det er nice. Og hvad med Florida? Nu tager du afsted her om en lille uge. Hvad skal der ske der? Jamen, vores landstræner, han skal bruge de resultater, han lige har fået, til at se, hvor meget intensitet og så videre han kan fyre på mig. Personligt, men også i forhold til de andre, selvfølgelig. Men det handler om, at grundformen skal blive endnu bedre, men samtidig så skal vi måske have lidt mere intensitet træning på, jo tættere vi kommer på slutningen af træningslejren. Men det vil helt sikkert blive meget grundformstræning, fordi det er stadig kendt til det på sæsonen. Og i slutningen af træningslejren i Florida, hvor lang tid vil det så være, til du skal ro din første konkurrence i år? Jamen, når vi kommer hjem derovre, så er der 3-4 uger, tror jeg, der, før vi skal afsted igen. Men så tager vi de 2 World Cup lige streg, så det bliver også meget. Det glæder mig til. Det er spændende at se, om jeg er i god form. Og ikke bare har en masse tæt. Hvad siger fornemmelsen? Jamen, jeg tror, at det går meget godt. Jeg er egentlig rimelig fortrøstningsfuld, men jeg igen, så er heller ikke... Det er ikke World Cup løbet, der er afgørende. Det er mere det er VM, der fortæller. Så